ny kollektion i alle farver her. En sorte, Jonathan og mig på. Der er en ny pigekollektion, som jeg personligt er meget stolt af. Som er lige bagved her. Og så er der Big Logo. Den blå, som det hedder inde på den ene siden. Som findes både blå og grøn. Ja, og hvis I vil egentlig har taget skridtet videre. Bukserne, Jonathan og mig er på. Helt sorte, traditionelle. Men det vigtige ved dem, det er altså konstruktionen nu. Vi sad lige og snakkede om, at de er altså ved at være fuldstændig på plads. Det tror jeg, det vi vinder rigtig meget på. Det er den her buks. Hvordan de sidder.